Man kan sige, at de små virksomheder, de bliver brugt som bank til at finansiere de større virksomheder. Uforholdsmæssigt lange betalingsfrister er en stor udfordring, og du kan sige, at hvis man selv skal betale hurtigt, men man får sine penge først efter 3-4 måneder, så er der jo en mellemfinansiering, der skal på plads. Dem, der har gavn af lange betalingsfrister, jamen det er jo dem, som får muligheden for at beholde pengene. Så det vil sige, det vil ofte være de større virksomheder, som har forhandlingskraften til at sige, jamen hvis du vil handle med mig eller med os, så er det sådan, vilkårene er. Umiddelbart er der ikke nogen grund til at have de lange betalingsbetingelser, andet end fordi man kan, og pengene selvfølgelig ligger bedre i den store virksomhedslommer end alle mulige andre steder. Jeg tror ikke, de store virksomheder er helt klar over, hvor fatalt det kan være for den lille virksomhed. Ultimativt kan det jo betyde, at man ikke tager ordren, så man bliver simpelthen nødt til at sige nej, fordi man kan, det kan man ikke leve med, at der går så lang tid, før man får sine penge. Så kan det jo betyde konkurs, fordi man kan ikke betale sine regninger.